Bredbånd, telefoni og mobil. God aften og velkommen til Natholdet. Mit navn er Anders Breinholt. Og i aften der kan du se, hvordan man undgår at blive beskidt, når man selv skal renovere en sivbrønd. Og så kommer du måske også til at forstå, hvorfor denne kage optræder i studiet på TV2 News. Her er en kage. Den symboliserer på pædagogisk vis dit budget i Kulturministeriet, altså kulturbudgettet. Men jeg vil godt starte et andet sted, og det er lørdag aften i lørdags på DR, hvor der var det store danske Melodi Grand Prix. DR skulle finde en vindersang, som repræsenterer Danmark til selve Eurovisionen. Og her for Natholdet vi vil godt sige rigtig mange gange tillykke til Basim og vindersangen Cliché Love Song. Det er en super fed catchy sang. Det kan jeg lige så godt sige. Og man kan godt forstå den mand. Og jeg vil sige godt gået, Basim. Tillykke fra hele Natholdet. På hele Natholdets vegne vil jeg godt sige tillykke. 1,8 millioner danskere så med. Kæmpe show. Gaderne lå øde. Festfyrkeri i Odense. Alt godt for lokalmiljøet derovre. Og naturligvis er der ikke nogen, der kan nære sig. Så skal folk frem med masser af kritik, når man sådan har fundet en vinder af Melodi Grand Prix. De sociale medier, det er altid der, det starter. Så går de fuldstændig amok. Og blandt andet har det her billede floreret, hvor man mener, at Basim han havde stjålet Borats look. Og når man ser på billedet, så er det overhovedet ikke morsomt. Så er der nogle musiske kritikere, der selvfølgelig også mener, og vi kan lige få startet musikken en gang, prøv at høre her, at Basim på lydsiden skulle have lånt lidt for meget af The Real Things, You To Me og Everything. Så er der så de sidste kritikere, som så mener, at Basim han har taget lidt for meget af Bruno Mars' sceneoptræden. Ja, lad nu bare Basim lige nyde de dage, hvor der er opmærksomhed på ham, fordi han har vundet det internationale. Ja, ikke det internationale, for det vinder han så også lidt senere, men det er først i maj. Tillykke til Basim fra hele Natholdet.